Puma Eliminate Power Nitro. Det er en sko, der giver dig stabilitet, kontrol af dine bevægelser, og så er den bare super komfortabel. Skoen er produceret i kvalitetsmaterialer, og Puma har brugt et par år på at fremstille den her sko. Rent faktisk kommer den fra en tidligere model, Eliminate, som der kørte for nogle år tilbage. Den har fået et kæmpe revamp, så den er tilbage i helt nye klæder her. Ydersålen er lavet i et gennemarbejdet skridsikker mønster. Mellemsålen er Pumas helt nye Nitro Foam, som det hedder. Det er en skum, som der er super lækker og giver dig en fantastisk stødeabsorbering og super lækker energireturnering. Power Nitro ligger igennem hele mellemsålen og er omkranset af et tyndt lag EVA-materiale, som der er en lidt mere fast stødeabsorbering, som dermed giver dig kontrol og stabilitet. Ellers har vi en lille plastik powerplate herinde i mellemsålen. Den kan du både se på ydersiden her og på indersiden herover, som giver dig en lille smule stivhed i mellemfoden, hvilket er en god ting, for det giver dig igen kontrol og stabilitet i dine bevægelser. Der er en rigtig fin og stiv hælkappe, som igen giver dig den her kontrol af foden. Alle de her stivheder, man lægger ind i skoen, det er faktisk med til at gøre, at man får en rigtig fin stabilitet og kontrol af ens fødder, når man bevæger sig. Upperen er lavet af i et mesh-materiale. Der er både et udvendigt lavet mesh og et indvendigt, som er lidt mere kraftigt for at give et godt hold på foden. Og så er der samtidig forstærket de steder, hvor skoen er mest udsat. Det vil sige, at man har sat noget hot melt hen over bristområdet, den går igen både fra indersiden og ydersiden og sidder fast omkring snøren, så du får et godt lockdown. Og så herude på snuden har vi et helt tyndt lag hot melt, også for at give dig en god slidstyrke. Skoen er henvendt til den lidt tungere spiller, men er du en let spiller, og som har en lille smule bred fod, så kan du sagtens spille i den her. Så det er ikke den bredeste model, så jeg vil sige, at den ligger sådan medium til bred skobredde. Modellen fås i flere forskellige farver, så dem kan du passende tjekke ud.